Det er til, vi starter. 23. februar. Det bliver spændende at komme i gang. Ja. Og Rasmus, du står også her ved siden af som assistenttræner. Hvordan bliver det? Det bliver dejligt at komme tilbage til klubben igen og hjælpe til. Og Brian, du får en assistenttræner, som også vil prøve at komme på hold. Ja, han må komme til træning. Vise sit værd, ligesom alle andre. Ja. Men han skal være hjertelig velkommen, og jeg glæder mig til samarbejdet. Ja. Rasmus, hvad kan du tilføre holdet? Jeg skulle gerne kunne tilføre noget gejst og noget rutine, og lære dem at træne. Jeg er vant til at træne 2 gange om ugen, så det skulle gøre sammen til herop. Og Brian, som ny seniortræner, hvad kommer vi til at møde? Vi kommer til at forhåbentlig få noget udfordrende træning med en masse unge mennesker til træning. Så jeg håber, vi kan gøre det så spændende, så alle får lyst til at komme og spille fodbold i Nørre Boldklub. Det er i hvert fald muligt.